Det her, det er jo billeder fra min barndom af, og så når jeg ser på dem med den viden, jeg har i dag, så kunne det være meget rart, at jeg vidste det dengang, kan man sige, hvad det var, at jeg sådan decideret fejlede. Ja. Det er ikke meget, jeg har været igennem. Jeg hedder Christian, og det her, det er mig. Jeg blev født med et hul i hjertet, og allerede da jeg var 4 dage gammel, blev jeg opereret for første gang. Men det var ikke kun hjertet, det var galt med. Da jeg blev ældre, viste det sig, at jeg havde svært ved at lære at tale. Jeg var anderledes end de andre børn, og jeg kunne ikke lære lige så hurtigt som dem. Men hvorfor skulle alt det her lige overgå mig? Det var der ingen, der kunne svare på. Og først som 19-årig fandt jeg ud af, at alle mine problemer havde den samme årsag. Et syndrom med det kryptiske navn 22q11. Men hvad er 22q11? Det vil jeg forsøge at finde ud af. Og derfor så har jeg tænkt mig at snakke med en ekspert, der ved noget omkring det. Ved at lære 22q11 bedre at kende, håber jeg på at lære mig selv bedre at kende. Og en diagnose må jo betyde, at der er andre, der har været igennem det samme som mig. Så måske er jeg alligevel ikke helt så alene i verden. Jeg hedder Charlotte Olsen, jeg er overlæge på børneafdelingen i Skejby. 22q11-syndrom kalder vi det, eller deletionssyndrom. Det er en tilstand, og jeg foretrækker at kalde det en tilstand og ikke en sygdom, fordi nogle er faktisk raske, hvor man mangler et lille stykke på kromosom nummer 22. Kromosom nummer 22 er det her lille bitte kromosom. Og en lille fejl er altså det, der kommer anderledes. Der er også der er kæmpe store billeder af fra da jeg var barn af. Som barn tænkte jeg ikke så meget over, at jeg var anderledes. Typisk. Jeg er på hospitalet, og så sidder jeg selv og leger doktor. Men da jeg begyndte at blive voksen, gennemgik jeg en periode, hvor uvidstheden om, hvad der var galt med mig, gjorde mig ked af det. Da jeg som 19-årig fik fortalt, at jeg har 22q11, var det derfor en kæmpe lettelse. Uvidstheden forsvandt. Men 22q11 er mange forskellige ting. Jeg er lige inde på en side, hvor der står noget omkring de symptomer, man kan have, når man har 22q11-syndromet. Der anslået, at der er mellem 180 og 190 symptomer. Hvis jeg skulle sige én ting, som er det mest genkendelige, så er det det, som de fleste med 22q11 har, og det er en svaghed af ganens muskulatur. Og så får man udtalevanskeligheder. Jeg sidder faktisk her med en bog fra noget talepædagog, som jeg har åbenbart rådet til. Oppe i gardinerne hænger appelsinerne. Jeg kunne ikke sige det, hvis min mor ikke, det var grund af det. Halvdelen med 22q11 har hjertemisdannelser, måske lidt mindre end halvdelen. Medfødt hjertefejl, det har jeg jo, så det er i hvert fald en af dem. Og så er det også meget karakteristisk, at man har nogle indlæringsvanskeligheder. Første skoledag. Det er sgu meget sjovt at se. Så det er indlæringsvanskelighederne, der kommer derinde. Så, men de har jo vel altid været der. Jeg har bare ikke lagt mærke til dem sådan før nu. Jeg tænkte over, det er derfor, jeg er gået på specialskoler og sådan noget. Jeg har selv 10 af de 13 mest almindelige symptomer for 22q11. Men både antallet og sammensætning af symptomer er vidt forskelligt fra person til person. Derfor kan det være svært at finde ud af, hvor mange der har syndromet. Hvor hyppigt er det, at man ser 22q11? Det gør man hos ca. 1 ud af 4.000. Men jeg er helt sikker på, at der er mange, der har 22q11, som ikke ved det, og som har det godt og er sunde og raske og ikke fejler noget. Selv når man ikke tæller de raske med, er 22q11 faktisk den mest almindelige kromosomfejl næst efter Down-syndrom. Alligevel er der ikke ret mange, der har hørt om den. Det skyldes måske, at 22q11 er en ret ny diagnose. Kromosomfejlen blev først opdaget i 90'erne, så da jeg var barn, vidste lægerne meget lidt om syndromet.
Derfor anede de ikke, at det var det, jeg fejlede, selvom jeg er en af dem, der har mange af de klassiske symptomer. Det var først, da jeg begyndte at blive voksen, at jeg erkendte, at jeg nok havde en eller anden form for handicap. I dag ved jeg, at jeg ikke er alene i verden med min diagnose. Og jeg ved, at der findes mange forskellige fællesskaber for folk, som er i berøring med 22q11. Jeg har nu aftalt et møde med formanden for 22q11-foreningen, og ham er jeg på vej hen til nu. Hej Christian, velkommen til. Hej Jesper. Hej, kom indenfor. Tak. Så det også. Hvordan er du egentlig kommet i berøring med 22q? Jeg er så heldig, at jeg har en søn, der er født med 22q11. Og det var jo selvfølgelig noget af en overraskelse for os at få det. Det er også sådan, at det her det er noget, der er relativt nyt. Man har kendt til det et stykke tid, men viden omkring 22q11 er ret begrænset. Og derfor vil man ofte opleve, når man kommer ud i samfundet, manglende forståelse eller manglende viden omkring, hvad det egentlig er. Og derfor giver det rigtig, rigtig meget mening at have nogen at støtte sig til, nogen at spørge til råds, nogen der er eksperter. Og som det er lige nu, så de bedste eksperter, det er forældre. Det er personer, der selv sidder med syndromet. Ja, det her det er jo faktisk en hel masse af mine VHS-bånd, som er optaget gennem tiden. Og det her, det er faktisk et bånd med kombination af. Det er svært at være forældre til et barn med 22q11. Det ved jeg fra min egen mor. Og du har jo altid stillet mig over for utrolig mange udfordringer, store udfordringer. Jeg synes, jeg har prøvet at løse dem alle sammen så godt som overhovedet muligt. Men det kunne du så ikke i dag, vel? Jo, jeg har taget en sang. Og fordi hun dengang ikke vidste, hvad jeg fejlede, var hun helt alene med sine bekymringer, uden andre at svejle sig i og søge råd hos. Alligevel klarede hun det godt som mor til mig. Christian, han længe leve. Og så er det rigtig langt. Men så ensomt behøver det heldigvis ikke længere at være forældre til et barn med 22q11. En gang om året mødes familier med børn med 22q11 i zoologiske haver over hele verden til den internationale begivenhed 22q at the Zoo. Ja, det er jo, ja. Og i år skal jeg være med. Jeg glæder mig til endelig at møde andre personer med den samme diagnose som mig. Jeg er spændt på, om de må minde om mig, og om jeg kan genkende mig selv i dem. Altså, hvilke skavanker har jeres søn omkring det her? Han har jo fået konstateret infantil autisme og ADHD, og så har han fået lavet et hul i hjertet, og har stadigvæk en venstre hjerteklap, der ikke er helt tæt. Så har han jo sprogvanskeligheder og ligger lidt bagud mentalt, men ellers så er han jo super duper, der kommer han. Hej, Christian. Matti. Hej Matti. Du har haft nogle hjerteproblemer også, ikke? Ja. Det har jeg faktisk også haft som barn. Det er rørende for mig at møde Matti, for jeg kan genkende flere af hans udfordringer fra min egen barndom. Ligesom Mattis lukkede mit hjerte sig heller ikke efter den første operation. Og jeg husker tydeligt, hvordan det var at være et barn med hjerteproblemer. Vent lidt, okay. Og syng en lille sang i kamera. På loftet ridderne, jule, Jeg var meget tæt i forhold til andre børn. rundt omkring, alle de Jeg kunne være med til en lejr eller sådan noget, så var jeg sådan rigtig udmattet bagefter. Der skulle over sætte mig i en specielt bygget klapvogn. Så det, ja. Da jeg var 5 år, blev jeg opereret i hjertet for anden gang. Det er et dagbog, min mor hun har skrevet. Dengang det er blevet indlagt anden gang. Denne gang lykkedes det for lægerne at lukke hullet i mit hjerte. Og for første gang i mit liv kunne jeg pludselig løbe omkring og lege som alle andre børn. Men hjertet var kun én af mine mange udfordringer på grund af 22q11.
Og sådan er det også for de børn, jeg møder i Zoologisk Have. Altså hvilke problematikker har Sara omkring 22q11? Altså jeg tror, hun har måske 7 ud af de 10 mest normale 22q11 ting. Hun har selvfølgelig nogle autismetræk, hun har social angst, og hun har nogle indlæringsvanskeligheder. Noget af det, vi har kæmpet i hvert fald meget med, det er hendes sociale angst. Jeg har selv været udsat for mange af de ting der, også som barn, det der med sociale ting, og det var meget indelukket og sådan noget. Jeg vil bare sige, det kommer med tiden. I skal bare hjælpe til. Det mange af forældrene har aldrig mødt en voksen med 22q11. Og jeg er glad for at kunne bidrage med min erfaring og berolige dem lidt. Hvordan tænker I på jeres søns fremtid? Ja, det ved vi jo ikke. Vi er lidt spændte og lidt nervøse, ikke? Men det er jo også fedt for os at se en, der er ældre end de små, ikke? Så man kan se lidt, hvad man har i vente. Det var fedt at møde familier med børn med 22q11. Og dejligt at se det sammenhold, de har med hinanden. Men jeg savner stadigvæk at møde nogen på min egen alder med diagnosen. Der er ingen tvivl om, at foreningen er stiftet af forældre til små børn med 22q11. Det, der har været hidtil, det er jo lidt, at der ikke har været så mange unge, fordi at det at få diagnosen er relativt nyt. Så det er først nu, at dem, som var de første diagnostiserede, de begynder at være unge og sådan lidt op i årene, som der selv. og derfor så står vi i situationen nu. Hvad er det egentlig, vi skal tilbyde til de unge? Hvis jeg skal møde andre unge med 22q11, må jeg altså selv finde dem. Og i min syn på nettet falder jeg pludselig over en ret fed video. Pigen, der optræder i videoen, hedder Amy, og er en amerikansk pige med 22q11. Jeg beslutter mig for at opsøge Amy, for at høre, hvordan hendes liv som ung med 22q11 er. Hello. Og hvorfor hun har lavet en video om det. I made the video because I was like, I've had it when people always keep saying, what's wrong with you? And I also love to spread awareness about deletion 22. I'm trying to spread the word to make you aware. Tonight's the night I show you why I'm different. Yeah, it's time. I was diagnosed when I was 10 years old. Amy fortæller mig, at 22q11 blandt andet har givet hende indlæringsvanskeligheder, øjne- og hjerteproblemer og problemer med psykisk sygdom. So that's why I wanted to talk about that. Amy går på en særlig tilrettelagt uddannelse, hvor hun lærer at klare sig selv. Hun er i praktik i en børnehave, bor i sin egen lejlighed og har et godt liv, som på mange måder minder om mit. I used to think about my deletion 22 every day, but now since I'm doing other things like working and I hang out with my boyfriend a lot, I don't think of deletion 22 as much as every day now. Jeg hedder Christian, og det her, det er mig. Nu. Jeg er stadig ikke helt som de andre. Jeg har stadig brug for lidt ekstra hjælp. Men jeg har fået mig en særligt tilrettelagt uddannelse og et flexjob, hvor jeg arbejder med tv, som jeg elsker. Jeg bor i min egen lejlighed. Jeg har gode kollegaer og venner. De fleste af dem er heller ikke helt normale. Og ligesom Amy har jeg også en dejlig kæreste. My message to other people 22 too. Never give up. Keep pushing your dreams come true and everything's gonna be positive. Jeg har brug for at vide, hvem jeg er. Og en del af svaret er 22q11. Jeg synes, det har givet mig en større ro at tale med eksperter og høre, hvad de har kunnet fortælle mig. Men også at møde personer, som selv har diagnosen 22q11. Det er en forløsning at vide, at man ikke er alene. Alle mennesker har brug for at møde andre, de kan spejle sig i. Og de her folk har givet mig en ny indsigt i livet. Men jeg har også lagt mærke til, at der var mange ting ved dem, der var forskelligt for mig. Så 22q11 er jo kun en del af svaret på, hvem jeg er. For heldigvis er jeg, som alle andre, en helt unik person, som ikke kan reduceres til en diagnose.